strikker. Hvad strikker du? Jeg strikker huer. Hvad strikker du huer til? Det her er en bestilling til Rie. Hvad skal hun bruge en hue til? Det er fordi, når det er sådan, at det snart er vinter, ikke? Også så at man får kolde ører. Nå, hvor får man kolde ører? Ja, fordi hvis man får kolde ører, så får man røde ører. Det er ikke godt at have røde ører. Har det noget med kunst at gøre? Ja, fordi